Jeg skal nu vise, hvordan man gør filteret ren i den her kølemonter her. Starter med at slukke. Tænder for støvsugeren. Sørg altid for, at det her filter her, det er helt rent. Så tager man skruerne ud. Der er mange skruer. Og støvsuger igen. Og det der er meget vigtigt her, det er at man støvsuger op her. Ikke sådan der. Det må I ikke. Men kun sådan her. Og så ligger der også meget skidt herinde. Sådan, og så skruer I det hele på igen, og selvfølgelig tænder.